Hej og velkommen til Læringskanalen. I denne video skal vi se lidt på gangefamilier. Vi skal lære, hvad de kan bruges til og hvordan man bruger dem. I en gangefamilie er der 3 tal, for eksempel 3, 4 og 12. Med disse 3 tal så kan vi opstille 4 forskellige regnestykker. 2 gangestykker og 2 divisionsstykker. Gangefamilier kan bruges til at forstå sammenhængen mellem regnearterne gange og division. Og det kan hjælpe dig, når du skal løse regnehistorier, hvor du er i tvivl om du skal bruge gange eller division. Lad os se på et par regnehistorier. Her er 2 regnehistorier, der ligner hinanden. I nummer 1 står der: 12 kugler skal fordeles i 3 poser. Hvor mange kugler kommer der i hver pose? I nummer 2 står der: der er 3 poser med 4 kugler i hver. Hvor mange kugler er der i alt? Vi kan hjælpe os selv lidt ved at lave tegninger, der passer til historierne. Her er tegningen, der passer til historie nummer 1. 12 kugler, der skal fordeles i 3 poser. Her er tegningen, der passer til historie nummer 2. De 3 poser med 4 kugler i hver. For rigtig at kunne se sammenhængen mellem de 2 regnehistorier, så kan vi tegne en blokmodel til hver historie. Her er blokmodellen, der passer til historie nummer 1, og blokmodellen, der passer til historie 2. Husk, at hele blokmodellens længde viser det samlede antal kugler, uanset om det er en gangesituation eller en divisionssituation. Nogle gange kender vi helheden, altså det samlede antal kugler, og andre gange gør vi ikke. Når vi som her ikke kender det samlede antal kugler, så har vi at gøre med en gangesituation. Vi finder helheden ved at gange antallet af rum eller poser med de antal kugler, der var i hver pose, nemlig 4. 3 gange 4. Og når vi som i det her tilfælde kender helheden, det samlede antal kugler, ja, så mangler vi enten antallet af rum eller poser, eller at vide, hvor mange kugler der skal i hver pose eller i hvert rum. Og så har vi at gøre med et divisionsstykke. Vi havde 12 kugler og 3 poser, og så skal vi finde ud af, hvor mange der skal i hver pose, når de skal fordeles ligeligt. I begge tilfælde, så er det den samme gangefamilie, vi arbejder med, nemlig 3, 4 og 12, men som du kan se, så er der byttet rundt på tallene, og vi bruger også både regnearten gange og division. Nu ved du lidt om, hvad gangefamilier er, og hvordan du sammen med blokmodellen kan finde ud af, om du står med en gangesituation eller en divisionsopgave. Husk, at når du ikke kender helheden, så er det en gangesituation, og når du kender helheden, så er det et divisionsstykke. Held og lykke med det.